Slet ikke på ham. Ej, hvor er der mange, mand. Ej, det er helt vildt. Åh, der er stjernen lige bag mig. Hey. Vi kan endelig klare.
jetzt auch elektrisch. Fuck, der war mangelnd, der kommt da. Ich flog noch Gifte. Ja. Das ist hier noch gar nicht smart, verhoben. De vil nok, ham der han satte som så meget, når de er i krig med noget helt andet og sådan.